Hej sammen og velkommen til endnu en video på kanal Og i dag der er det simpelthen endnu mere Troll Wars Og desværre så har festdagen simpelthen ikke lavet en video siden sidst Så det her, øh, hvis I ikke så er det episode, så se den lige Fordi ellers sker det her ikke nogen mening Men jeg har i hvert fald lavet det her put itemet her i Som vi lavede sidste episode Og han har ikke puttet noget item i Fordi han er åbenbart blevet syg har han sagt øh, Så derfor så, ja, så må vi lige lave en episode uden det Men selvfølgelig skal, skal Snake stoppe her Så vi, vi troller ham ikke i den episode fordi vi har aldrig lavet en troll, som man ikke engang har reageret til. Så det vi gør, det er, at vi sætter op til en troll. Så næste gang, så lige nu han har lavet trollen, så troller vi ham tilbage. Så han aldrig nogensinde får en pause. Ja, det, det er lidt min plan. Men ja, der var, jeg sagde også i sidste episode, at der var rigtig mange af de her ting, som vi skulle se på i dag. Og det skal vi simpelthen også. Så, ja, så, det, bliver, det bliver bare rigtig godt. Men det vi lige kan starte med at gøre, det vi lige kan starte med at sige. Det vision situ skal vi lige bruge. For det, den tog jeg sidst. Og så nogle diamonds. Og noget iron her. Bam. Fordi man kan simpelthen lave sådan noget her ethereal glass, og det er faktisk noget rimelig sindssygt glas, som jeg lige kan vise jer. Øh, det man starter med at gøre, det er man, men jeg skal lige se, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan jeg laver det. Ethereal, hvor er det henne? Hvordan, hvordan staver man til ethereal? Jeg kan ikke huske, hvordan man stager til. Okay, så det man gør, det er, at man tager en unstable ringet, så gør man sådan her, og så putter man glas rundt om, og laver sådan der. Det er simpelthen sådan, man fik, der får, sådan får man fire. Og det man så gør, det er, at vi kan måske tage tre stykker, ikke? Sådan der, det kan vi godt klare. Så gør vi sådan her, gør sådan her, og så laver vi 3. Bam, bam, og bam. Så nu har vi 16. Øhm, og, og I kan se, det her glas, ikke? Det er faktisk virkelig sindssygt. Vi har også fire her, så vi har 20 af det. Det her, ikke? Prøv at se, er I klar? Jeg kan gå igennem det her glas. Er det ikke sejt? Og så tænker jeg nok, øh, hvad skal du bruge til, at du kan gå igennem glas? Det er simpelthen, monstre kan ikke gå igennem det her glas. Så jeg kan gå igennem glasset, men monstre kan ikke. Det er virkelig smart. Så jeg, jeg kan for eksempel lægge det her uden på min base Så jeg kan gå igennem min base Hvis jeg gør sådan her Så kan jeg gøre sådan her Og så kan jeg gå igennem min base Uden de kan Så jeg kan lægge det her overalt i min hele min base Og så kan jeg jo bare Så kan jeg bare sige jeg nu skal jeg ud Så kan jeg bare sådan her og gå udenfor Men monstrene de tror de, de ser det som en rigtig blok Så de kan ikke gå igennem det Det er virkelig smart det er. Det burde jeg de egentlig Det er virkelig dyrt Fordi ja, jeg skal bruge en diamond Og en øh, iron hver gang Og otte glas Bare for at få fire af dem her Så det er ret dyrt men vi kan godt lige hurtigt lægge det. For eksempel her kan vi godt lige lægge det. Så behøver vi faktisk, åh, vi, vi kan fjerne dørene. Så kan være oh, det være, åh, det, er også fedt, fordi så fedt, dem tænker sådan lidt, men hvordan kommer man ind i hans hus? Åh, oh, hvordan kommer man ind i hans hus? Det er lidt mærkeligt. Det er, så, det er så, godt det her. Okay, så gør vi sådan her, og så har vi kun 6 tilbage, så en. Sådan der. Okay, så nu kan vi ikke mere end det her. Yes. Det er altså virkelig godt det her. Huh, oh, så er det bare lige yep, ud. Og oh, der er også dem her, dem skal vi også lige have fjernet. Væk med dem her. Dem skal jeg ikke bruge til noget. Okay, og så skal vi simpelthen også have trollet eller i hvert fald starte på en troll. Vi skal ikke trolle om, men starte på en troll på festdagen i dag. Øhm, um, og vi går lige sådan der, bam. Okay, uh, men det er selvfølgelig lidt irriterende, at man skal gøre sådan her. Men uh, ja, sådan er det. Kan man egentlig chisel det? Åh, oh, det kunne være sejt, hvis man kunne chisel det. Øhm, um, den er der. Kan vi gøre sådan her? Chisel. Det kan vi ikke. Okay, det kunne ellers være sejt. Men det kan vi ikke. Um, så vi gør sådan her. Men jeg har også en anden ting, fordi øh, sidste episode, for to episoder siden, så lavede vi jo det her kæmpe store hul her. Og så tog den faktisk også bedrock'en med ned fra bunden af. Så det vil sige, lige nu har vi et hul, der går direkte ned i ingenting. Og så spurgte jeg jo jer, hvad skal jeg bruge det hul til? Skal jeg trole ham på en eller anden måde med det der hul? Og øh, der kom faktisk rimelig mange gode øh, ting, jeg kunne bruge øh, til det der hul til at lave forskellige ting. Sorry, så det skal vi gøre i dag. Der skal vi lave forskellige ting med det der hul. Og øh, ja, det, det bliver bare rigtig godt. Okay, vi kan i hvert fald lige lægge de her ting op som vi kan bruge. Det her skal vi faktisk bruge. Der skal vi lige have lavet noget mere af det faktisk. Vi skal bruge noget her ind i MC. Den kan lige stå generelt. lidt. Øhm, og så skal vi simpelthen også have lavet det her. Og øh, det her, det er simpelthen noget med et shield. Og det, jeg, jeg er ikke helt, øh, selv helt sikker på, hvad det gør. Vi kan lige hurtigt skrive øh, shield. Okay, vent, vent, Vi skal ikke så meget glas, skal vi ikke have. Jeg kan mærke, den, den fortsætter for evigt. Sådan der. Øhm, så vi, vi, skal bruge, hvis vi skriver øh, her ind, shield pro der. Projector tier 1, hvad har vi? Vi har tier 1, ja, øh, fordi tier 2 er rimelig dyrt, men okay, tier 1, så kan, man, øh, så kan man holde shift og så står der This machine forms a shield out of agent, øh, agent template blocks, it can filter based on type of mob and do various things Okay, så det vil sige, at, øh, at det kan filtrere forskellige mobs, hvis vi nu gerne vil have mobs, der kommer ind, eller ikke vil have mobs, der kommer ind, vi vil nok helst ikke have øh, Og så skal jeg bruge en eller anden smart wrench for at øh, lave nogle sections Okay, så det vi bare gør, reduce power consumption, okay, så den skal også bruge power. Um, og det kan vi jo godt give den ved, og for eksempel, ja, vi kan jo bare connect den til power, vi har rimelig meget uendelig power. Um, okay, så det vi gør, det er, at vi går herud, og så hvis jeg nu sætter den, jeg er ikke sikker på, hvordan den virker, hvis jeg gør sådan her. Nu, nu har den 0 power, ikke? Øhm, um, yes, så det vi skal gøre, okay, jeg var lige nødt til at google lidt, fordi at jeg, var lidt, jeg er lidt ny til det her, men det er åbenbart noget med, at du simpelthen kan lave et skjold, Rundt om din base, som andre ikke kan komme ind i, men kun du kan komme ind i Og nu har jeg lige prøvet at tage noget man skal bruge noget power Så hvis vi lige gør sådan her, og fjerner det lidt Og så, man skal lægge den et sted jeg, I starten så tænker jeg sådan, okay den skal bare ligge midten her, fordi det er rundt om Men du skal lægge den et sted, hvor du selv sådan kan placere en hel masse blocks rundt om Så hvis vi gør sådan her Og så Fordi der er ikke rigtig så mange øh, blocks, den kan have, den kan kun have 200 blocks Så vi skal sådan prøve at Gør så meget ud af de bloks vi har som muligt. Så hvis vi gør sådan her. Jeg ved godt, at det ser grimt ud nu, men det er lidt ligegyldigt. Sådan der bum Så nu har den power. Så det vi gør, det er, at vi skal lave en hel masse af de her blocks, øh En hel masse af de her. Øh, øh, lad os bare skrive RF tools. Der er fem. Jeg kan ikke, jo, sådan der. Shield templates. Her. Dem skal man lave. Så det er wool, wool, lapis, glas. Okay. Så hvis jeg lige putter alt op igen. Jeg tog det egentlig bare ud, fordi ja, det kan jeg ikke huske. Øh, jo, vi er faktisk herinde. Så gør man sådan her. Og bam. Og så burde jeg kunne lave en hel masse bloks. Der er så mange, jeg skal jeg slet ikke bruge, fordi ja, ja, der er kun plads til 256 i den der tier 1. Så det man gør, det er åbenbart, at man gør sådan her, at man placerer dem her tæt på. Så det her, det er mit shield. Det er faktisk det, der er mit skjold lige nu. Så hvis jeg nu gør sådan her, og placerer mit skjold her rundt om. Jeg tror, det bliver transparent. Væk med dig. Sådan der. Og så gør jeg sådan her. Og så skal jeg bare lige hurtigt have... Kan man se, hvor mange bloks det her det er indtil videre, eller eller andet? Det kan jeg ikke rigtig se, men den, er, den kan kun gøre det med 250 af dem Så hvis der er for mange, så, ja, så stopper den jo lidt Så hvis vi gør sådan her Og så vi laver det ligesom et, et skjold Så han forhåbentlig ikke kommer ind. Eller i hvert fald det er gode det, det, bedre, det bedste er, at vi bare gør det lige her Fordi han, han kommer nok ikke til at tænke Okay, så, gør vi det, så graver vi os bare ind herop, Eller jo, måske gør han Det ved jeg ikke helt, men vi prøver bare i hvert fald lidt at gøre det Her, og så må, vi, ja, så må vi se Hvordan det kommer til at se ud bagefter uh, Så vi, vi sætter lige en hel masse bloks her jeg håber, jeg, jeg er ikke rigtig så god til at tælle, jeg, jeg har ikke lige fået talt nu, men jeg, jeg kan bruge 600, nej, what, 200 og 56 bloks, og det har jeg nok ikke brugt endnu, men måske når jeg bruger det her, så har jeg brugt, jeg, jeg har ingen fornemmelse af bloks, jeg ved ikke om hvor mange bloks jeg har brugt lige nu, øhm, vi kunne jo godt bare øh, lave den her om, men, men, eller lave dem om til det der, øh, det der øh, ja, så de ikke kan, blive hakket af nogen Men så kan man ikke rigtig gå igennem Det gode med den her at jeg kan faktisk gå igennem de her bloks Okay lad os bare lige prøve nu Hvis vi gør sådan her Så pass Entities that Okay lad os lige hurtigt sige Blablabla bla bla, Sådan der Entities that match this filter can pass through Okay det er godt Så, så det, det vil sige Matches re receiving everything Okay Matches passive mobs, hostile items, players Optionally named Okay så hvis jeg, jeg skriver Mr. Spyplant her Tror jeg Mr. Spyplant At massa spy kan gå igennem, tror jeg. Insert. Og oh, <laughs> nu har jeg to. Yes. Okay. I hvert fald den her. Og så skal vi sige shield. Color set. Generic damage player. Damage as, as done by a player. Set. Generic damage. Hmm. Jeg er ikke sikker på. Solid. Invisible shield. Solid. Set. Visible shield. Hmm. Okay, jeg er lidt forvirret lige nu. Og oh, ja, jeg tror jeg skal lige læse lidt videre. Jeg troede, ellers, det ville virke sådan her. Ah, jeg tror, jeg har fundet ud af det. Man skal bare have den her uh, smart range, og så bare. Boop, så virker det. What I was sight. Okay, så de har de er faktisk ikke connected. Hvis jeg nu gør sådan her. Er de så connected? Hvis jeg gør sådan her nu. Ja, så de er også connected, så jeg skal bare connect alle sammen her. Hvis jeg også gør sådan her. Åh, oh, det er godt. Det er virkelig godt, det her. Så gør vi også lige sådan her. Bum! og så gør vi lige. Så er altså, de er også connected. What the site Nu har jeg så lige lavet en, en indgang her, så jeg også lige kan komme ind. Men det behøver jeg jo ikke nu. Bam. Sådan der. Der er, selvfølgelig mangler vi også lige det her. Det skal jeg lige hurtigt have fixet, hvis jeg nu lige gør sådan her. Rundt om. What the smart. Og jeg tror lidt ikke, at dem, kan komme ind. De kan lige teste det lige om lidt, om jeg også kan... Øh, hvis, jeg nu, hvis jeg nu fjerner mit navn, om jeg kan komme ind igennem her. What the site Så er der sådan et skjold rundt om. What? Okay, det er virkelig... Og jeg har også opgraderet den, by the way. Jeg har opgraderet den til tier 2, så nu kan den have over 1000. Cirka 1000, og den der skal også lige. What? Det er sejt. Det er virkelig sejt, det her. Hvorfor er der ingen, der har fortalt mig om, Hvorfor har ikke skrevet ned i kommentarerne? Det er nok, fordi I ikke kendte, at jeg vidste, at det, for, at det fandtes, det her. Ja, det gjorde jeg lidt heller ikke. Okay. Ja. Ja, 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 ja. Og så er der lige også lidt herom, vi lige skal have... Vi lige skal have fixet Sådan her. Ved du hvad? det her er ikke, det, der kan festdamen godt pakke sammen. Det kan godt være, at han kan komme ind på en eller anden måde, fordi vi kan jo ikke sådan cover alt, vel? Men jeg tænker lidt, at han måske går i panik og så tænker sådan, what, hvordan kan vi, hvordan kan vi nogensinde komme ind? Men i smart range is now in select mode. Nej, no, nej, no, den skal ikke være select mode. Selected block. Hvor uh, er In range mode. Range mode, tak. Sådan der og sådan der. Okay, så nu burde alt sådan der, nu er alt lavet om. Prøv lige at se det der. Og han, jeg ved ikke, om man kan se, kan han se det der force field? Det kan han jo nok godt Det er måske lidt dumt at han kan se det fordi Så kan han jo bare tænke Ja okay jeg, jeg gør bare et eller andet Ja okay det vi prøver lige at gøre Det er at vi prøver at sige Den her og så delete Så lige nu så er det Så hvis vi Og den her delete også Så hvad kan komme forbi Se nu er det så so Nej det er det ikke hmm. Det er ikke solid hmm. Lad os lige se Shield Og så siger vi øhm, Matches hoster eller players, og så siger vi kun festaben. Og så at. Hvad så? Skal vi lige trykke på den igen? Og tryk. Men vi kan stadig gå igennem den. Okay, hvordan gør vi sådan, så festaben ikke kan gå igennem, men jeg kan gå igennem? Uh, vi kan også, man kan også gøre sådan her. Man kan også sige, at man gerne vil have en, en tekst. Så hvis jeg nu gør sådan her, og tager noget, noget sne her. Om okay. det men så gør man sådan her, og sætter en blok her. Så hvis jeg nu gør sådan her, herned, og sætter en blok her sæt. Og så lige gøre sådan her. Øhm, um, det burde sæt. Hmm. Jeg er ikke helt, jeg er ikke helt, okay. Shield solid. Okay. Åh, oh, smart. Åh, oh, smart. Nu er det, nu er det hvad hedder det, nu er det sne. Så ser det ud, som om jeg bare har fået et ekstra lag sne til min base. Og han ved ikke, at man kan gå igennem det her. Nu er jeg bare lidt i tvivl om, han, han kan komme igennem det her. Øhm, um, festdaben pass Men det kunne jeg jo så også godt Okay, lad os lige gøre sådan that match this filter can pass through Okay, så so det vil sige festdaben can Matches players optionally named Hmm Okay, men det det er lidt mærkeligt det her Jeg tror egentlig jeg burde få min Nej, jeg kan ikke rigtig få en second account ind Det her det er... yes. uh, Matches everything, matches passive maps, hostile Players Pass N til at fylder kan filter cannot pass Okay det er godt Fordi så gør vi lige sådan her Delete Og så skriver vi Vi jeg nu skriver mit eget navn Så dem her Der matcher den her Kan ikke komme igennem Se Åh oh, jeg kan ikke komme igennem Ej hvor godt Åh oh, jeg kan ikke mine det Ha Ej det er godt Ej det er godt Det er virkelig godt det her Han kan dog så bare gå herover og gøre det ikke Men Åh oh, det er godt Det skal jeg virkelig have gjort det her Så skal jeg have lagt det over det hele What, så kan vi lige hurtigt se Hvor er det henne? Det er her Så jeg skal bare have lavet mange flere af de her blocks Og så skal jeg bare have gjort det alt på min base Så han ikke kan komme igennem mig, hvor godt Ej, hvor godt Ej, det er virkelig godt det her Vent Så kan vi gøre sådan her Så kan jeg gøre sådan her, vent, væk med det her What Så kan jeg bare gøre sådan her Det er smart, det er smart Det er virkelig smart der. Jeg føler, det her, jeg føler det her, det er virkelig smart Okay, det er det godt Og så gør vi sådan her Så gør vi, at, det her, at I tænker, at han kan bare smadre den der blok Men øh, problemet er bare, at Ja, øh, yeah. hvis han smadrer den der blok, så ødelægger han jo lidt mit system Og det vil han jo aldrig gøre Det vil han, han jo aldrig selv gøre Så det kommer han jo ikke til at gøre Og så gør vi sådan her, og så connecter vi det på den anden side Sådan her Så hvis jeg nu Hvis jeg nu laver wrench Så er der sne der, så er der sne der Så er der sne her, så kan han heller ikke komme forbi her der er så sne her, ikke? Nej, det er jeg heller ikke. Oh, prøv at se, hvor godt det er. Prøv at se, nu kan det ikke komme ind over hovedet. What? Det er det virkelig godt. Det er virkelig godt, det her. Okay, så han kan ikke komme ind her. Han kan ikke komme ind herop. Han kan dog komme ind her. Det skal vi også lige fikse, men ellers kan han slet ikke komme ind. Han kommer også komme ind, hvis han graver under. Og jeg kan komme ind. Jeg ved godt, nu kan jeg ikke komme ind, fordi jeg har sat det til det mig, der ikke kan. Men vi sætter nu bare til festdagen lige om lidt. Åh, det er godt. Så gør vi lige sådan her. i, vendig, i. Så gør vi lige sådan her. Og så ser vi lige, hvad det, hvor der er det er her, at, han, at øh, han stadig godt kan komme ind. Ved du hvad? Det ændrer vi lige. Det ændrer vi skulle lige. Prøv at se. Prøv at se det her. Ja, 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 ja. Det er godt. Det her det er godt. Det er decideret godt. Okay, så er altså, jeg What? Jeg er ikke sikker på, at altså, 1000 blocks var meget af 1000 blocks egentlig. Det er jeg jo lidt ikke sikker på, så det kan godt være, at 1000 blocks er pænt meget. Eller, men altså, hvornår, hvornår stopper den? Jeg har flere blocks derinde. Nu kan vi så ikke lige gå igennem, så ødelægger vi det her. Jeg tror, jeg har flere. ligger lægger bare en stack der, okay. Øhm, hvad hedder det? Shield template. Vi kan jo godt lave nogle flere shield templates, hvis vi gør sådan her. Sådan der. Lave flere. Og okay, nu er vi faktisk ikke mere. Vi har faktisk, vi har faktisk brugt alt op. Okay, vi har brugt alt op nu. okay, men vi kan jo altid, det er jo ikke, det er jo bare, hvad hedder det? Åh, oh, det er også EMC. Ah, okay, så vi kan lave en billion af dem her. Okay, det er fedt. Men i, her, der kan jeg faktisk godt kom igennem. Ja, han kan jo godt komme igennem, men han ved jo ikke hvad for noget der er sne og hvad for noget der ikke er, og sådan forskellige ting ikke. Så okay det er det godt. Og så gør vi, øhm, vi så sådan der. Vi skal bare lige connecte det hele. At bare være sikker på, at vi connecter det hele. Så gør vi sådan der. Bare lige bygger ud her de her to sådan her. Og så øh, bygger vi ned her, så han heller ikke kan komme op her. Og jeg kan komme ind over det hele. Og det ligner sne for ham, så han ved heller ikke helt. Det er så godt, jeg, jeg, elsker det her, det er virkelig smart. Så gør vi sådan her. Og sådan her. Og sådan. Og han kan sikkert godt komme igennem her, ikke? Men han, det gør han jo ikke. Altså, han, det gør han jo ikke. Altså, hvis vi skal være, hvis vi skal være realistiske her, så kommer han jo ikke det kommer til at se meget grimt ud, ikke? Men ved du hvad? Det er effektivt. Det er effektivt, det vil jeg sige. Det er meget effektivt, det her. Og så sådan her. Okay, det burde, det burde være nok. Det er også lidt synd for festen på en måde. På en, på en måde. Også kun på en måde. Og okay, så hvis vi nu gør sådan her. Og siger wrench Og Bam. Og nu er den i select mode. Range mode. Sådan der. Kan den godt tage alle dem her? Ha, det kan den. Den kan tage alt det her. Den kan tage, han kan slet ikke komme forbi her. Ej, hvor godt. Okay, så nu er hele basen faktisk protected. Så gør vi sådan her. Nej, vi gør sådan her. Og så siger vi, øhm, delete. Siger, nu så falder jeg ned i med det samme. Okay, og så siger vi, fest, a, og vi skal have stadig rigtigt. F, e, s, t, a, b, e. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg nogensinde har tjekket så meget, men bum, nu burde han ikke kunne komme igennem her. Vi kan lige det, bum, bum, sådan der. Nu burde han ikke kunne komme igennem. Åh, oh, den der skal selvfølgelig, der skal selvfølgelig være noget der. Uh, vi gør lige sådan her, bam, bam. Og der burde heller ikke kunne komme. Monster kan jo godt komme igennem. Uh, men hvis vi gør sådan her, bam, bam, sådan der. Og monster kan jo heller ikke komme igennem faktisk, fordi det er godt, at de kan komme igennem den her blok, men de kan ikke komme igennem den her blok. Det er smart. Prøv lige at se, vi er jo, vi er jo, altså, og vi kan gå igennem alle de her blogs. Nej, det er godt. Nej, det er godt. Jeg er så glad. Jeg er så, det, er så... det virker, når ting virker ikke. Åh, oh, det er godt. Man får, man, får det bare... man får det helt godt. Yes, det er rigtig godt det her. Og så har vi simpelthen også dem her. Fordi det her ikke, det er simpelthen noget af det bedste. Det er noget af det allerbedste, hvis vi hvis ja, lige høre det herover, Fordi at, um, I sagde jo lidt, at, at den her, der skulle jeg have lagt sådan noget, der skulle jeg have lagt sådan noget glas, så han troede, han faldt ned. Og det har jeg faktisk fundet, det her, det hedder Quite Clear Glass. Åh, oh, vent. Oh god, der er alt muligt her Oh god, det her er dumt Okay, hvis vi lige hurtigt, vane mig lidt her Bam, nok lidt mere Yes, yes, sådan der, vi skal bruge Hvad? når det er Nå, med dig, kan du vist sidde og smutte? Øhm, men, øh, men nu er alt det her jo faldet ned, men vi kan jo godt lige hurtigt lave det her op øh, sådan så der ikke, men i hvert fald, der er, der er frit leje dernede til, ikke? Så det vi gør nu, det er at vi simpelthen lige hurtigt øh, blokker alt det her af sådan, Så der ikke kommer noget af det her, øh, Det her materiale her ud, eller dernede igen og så det vi gør hernede Jeg kan godt lige starte med at gøre det Jeg tror bare jeg gør det her off cam Så det vi gør hernede Det er simpelthen at vi finder Her prøv at se Så gør vi sådan her Så lægger vi det her glas Og prøv lige at se hvor klart det her glas er Han kommer ikke til at kunne se At han falder Fordi prøv lige at se Hvis I tænker ind på midten Når jeg har lavet alt det her Så er det eneste sted der er de der riller ting her Det er helt ude i kanten Så han falder sådan her og så lander han bare, præcis se. det ser ud som om der ikke er noget glas her, er vi enige? Men der er glas, så han får lige sådan en panikanfald i sådan lige de første, altså imens han falder, indtil han lander. Og han dør nok ikke, fordi han, han kan flyve, men det er bare det der panikanfald med sådan, oh shit, jeg dør, jeg mister alle mine ting, jeg starter helt forfra med alt mit, og så, og så lander han her, og så at han, altså det vil jeg gerne lige se Det kunne være mega fedt Men uh, jeg tænker også at videoen er ved at blive lidt lang Så det tror jeg gør uh, Fordi vi, vi pranker ham jo ikke i den her episode Han har jo ikke engang reageret til den anden Så det jeg gør i mellem episoderne Det er at jeg simpelthen klirer alt det her op Så der ikke er alt det her øhm, Og så laver jeg det her glas færdigt Sådan så at det bare ser totalt klart ud Så han bare falder ned og tror Jeg er død Jeg er decideret død og så falder han ned, og så er han alligevel ikke død og sådan noget. Det kunne være rigtig sjovt, men i hvert fald så tror jeg simpelthen, at det, det vil være alt for den her video. Jeg håber, at I nød videoen. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide like, og subscribe til min kanal, og så vil jeg gerne at sige, inden vi ses i den næste video. Ej.